Så er det uge 2 i Hellrun, og lad mig sige med det samme, jeg har ikke fået trænet særlig meget den her uge. Jeg har fået trænet, jeg er til seminar i London, det har været her de 5 dage her, og det kører på fra tidlig morgen til sen aften, så det har været sådan lidt en udfordring at få det ind. Men jeg har valgt at prioritere, at nogle morgener, der skal jeg stå tidligt op, som for eksempel i morges, og løbe en tur og lave lidt physical exercise, så jeg holder mig i gang. Jeg tog beslutningen i aftes, hvor jeg var rimelig klar i hovedet, og hvor jeg var i en rigtig god tilstand. Jeg siger til mig selv, at jeg skal stå op på det her tidspunkt, og så tage op og træne. Da jeg så vågner, har man så lyst til at træne? Nej. Så jeg havde overhovedet ingen lyst til det. Men det er noget af det, som man siger til os gang på gang på det her seminar, jeg er på nu, det er, at man skal se kroppen som kraftværk, som genererer energi. Og det er noget af det vigtigste at forstå. Det er, at du kommer aldrig nogensinde til at, i min verden, få energi udefra. Det er noget, du skaber, og det er noget, der sker. Og man kan gøre en masse ting, tankemæssigt, men det allervigtigste, det er, begynde at bevæge dig fysisk, fordi så sker der noget. Kom op stille og roligt, selvom man er møgtræt, så få sko på og afsted. Jeg havde ikke det rigtige løbetøj med. Jeg har masser af gode undskyldninger for, hvorfor jeg ikke skulle løbe. Jeg har ikke fået min søvn. Jeg har spist alt for dårlig mad i aftes, det kan jeg tydeligt mærke. Jeg har ikke det rigtige tøj på. Jeg har ikke nogen løbejakke med, så vinden den stod lige igennem min bomuldstrøje. Men hvad gør man så? Der er kun én ting at gøre. Det er bare at løbe noget hurtigere. Er I med på den? Så. Da jeg så er nede og løbe, jeg kommer ned til Thamesen, fantastisk ned og få noget. Det giver så meget energi lige at komme ud og bruge sin krop fra morgenen af, så jeg kan kun sige, kom nu afsted. Og det ligger så benefiter i, det giver en benefit resten af dagen. Da der var 10 minutter tilbage med løbetur, der shoppede jeg, og der købte jeg det her. Alt muligt skrammel, som jeg skal leve af her i dag, hvor vi skal på sidste dag på seminaret. Jeg vil ikke vise alt for tydeligt, hvad det er. Det er ikke ligefrem sundhedskosten, men det er energi til kraftværket, så jeg kan skabe noget mere energi. Det her, det var ret belastende at løbe med sådan 2 poser hjem, men eller må vente til en fordel. Det er rigtig godt at lave noget, der er besværligt nogle gange, så sætter man endnu mere pris på, hvor dejligt det er at løbe uden noget. Og for det andet, så er der den her disciplin til Hellrun, der hedder møgløbet, hvor man løber med en lang træstamme her og en mindre træstamme her igennem vand, koldt vand og mudder og alt muligt pjank igennem skoven. Og så er det altså godt at være vant til at gøre noget, som ikke lige er nemt og helt almindeligt. Når du nu er her, så lad mig give dig et tip, fordi det her det er sådan en meget lille hotelværelse, og der er ikke noget fitnesscenter. Og der har ikke rigtig været tid til, hvis jeg skulle vælge at være der til seminaret hele tiden i hvert fald, og komme ned i et lokalt fitnesscenter. Men man kan altid træne. Så lad mig vise dig 2 ting, som du altid kan træne. Den ene, det er at lave en cirkel, hvor du for eksempel laver armbøjninger. Man kunne starte med at lave 30 armbøjninger. Helt ned, helt op. Laver 30 af dem. Laver 30 squats her. Helt ned, helt op. Vi fylder ingenting. Og så planken kunne man enten lave i 30 sekunder, hvis man er maks presset af det, eller lave den dynamisk. Kommer helt op og rører albuen her. Bum. Bum. Styrker kårene rigtig meget. Så laver de 3 øvelser, så har man trænet hele kroppen. Brugt alle muskler i hele kroppen. Hvis man så laver det som cirkel, hvor man laver 30 af hver, anden runde laver man måske 25 af hver, så 20 af hver, så 15, så 10, så 5. Af hver eneste af dem hele tiden holder sig i gang, så får man samtidig pulsen op og får noget kondition. Så får man både styrke og kondition, tager 5 minutter, så har man været igennem sådan en cirkel. Hvis man nu vil have et lidt højere niveau, så har jeg en anbefaling til jer. Den her, den hedder en TRX, og for eksempel Fitness.dk, de kører hold i det nu, så at man kan blive undervist i, hvordan man skal bruge sådan en her. Men ellers så ligger der inde på YouTube, der ligger der ca. 600 forskellige øvelser til hele kroppen. Det er bare et reb med 2 slynger. Det optimale er at hænge den op, ude, når man er ude at løbe sin tur, ude i en park, oppe i et træ eller et eller andet. Men bare lige for at vise, at inde på sådan et lille hotelværelse, hvor der ingen plads er, så kan man faktisk lave øvelser til hele kroppen. Så nu viser jeg bare en af de her øvelser. Træning af ryggen, hvor man trækker, som kan være rigtig svært at få trænet på sådan et hotelværelse, hvor der ikke lige er et eller andet at hive sig op i. Så den her, en one-arm row, går ned her, ned og rører her, kører eksplosivt op. God træning til dig.